fået lov til at komme her i dag, så er det fordi, jeg har skrevet den her bog, der hedder Lillys Danmarks Historie. Det er en lille sag på 646 sider. Og den beskriver, det er en Danmarks historie, som fortæller om forandringerne i Danmark siden 1850, eller cirka tilbage fra, da den første grundlov blev vedtaget, og så frem til i dag. Den måde, jeg fortæller historien på, det er, jeg fortæller den gennem min egen familie, det er min familiekrønike, hvor jeg fortæller om på landet i fire generationer, min oldemøders historie, mine bedstemøders historie, min mor og mosters og fasters, og til sidst min egen og min kusiners og søstres historie. Så det er både en familiekrønike og en Danmarks historie. Min far, over i der hvor min mor voksede op, det var så over i Hejnsvig. Min morfar, han kom fra Vorbasse, han er født af Karen Marie, som fik 11 børn. Min morfar var nummer 7. Karen Marie, hun fik sit første barn, en lille uægte selvfølgelig, da hun var 19, og så fik hun nummer 11 barn, da hun var 48 i 1912. Og det var jo helt almindeligt dengang at få så mange børn. Og August, han var så nummer 7. Hele den børneflok, de kom ud og tjene, så snart de kunne gøre nytte. Og det betød, når de var 6-7 år, så kom de over på Hulkærgård, som i tjeneste der. Og der boede de så også over. Det vil sige, de flyttede hjemmefra så tidligt, som vi synes, at det var en skam i dag, at man kunne sende sådan 6-7-8 års børn hjemmefra og begynde at tjene. Altså med at stå op tidligere om morgenen og ud og tøj og køre og flytte køerne. Jeg har kendt min morfars mindste bror, Jens Peter, som jeg også fortæller om i bogen, som har fortalt mig hele historien om, hvordan at de arbejdede, og hvorfor han altid faldt i søvn på skolebænken og ikke lærte noget i skolen. Det var, fordi han havde været meget tidligt op. Og som han sagde, al min forstand, piger, den fik jeg på Børkop Højskole. Fordi han altså var et begavet barn, der så fik et legat der. Min morfar, han var så den eneste af den flok der, der fik en uddannelse. Han blev smed. Og han blev smed så i Hejnsvig, hvor han mødte mormor og Misse. Og det er der, min mor så er vokset op i Hejnsvig. Hun var, hun er desværre død, men når jeg tænker tilbage på hende, så undrer jeg mig tit over, hvordan at der ud af den sandjord kunne vokse sådan et sværmerisk væsen. For det var hun. Hun var sådan meget sværmerisk væsen. Hun elskede at sy, fra hun var lille, og hun var meget dygtig til det. Og hun havde nogle drømme om, at hun ville til Amerika og sy kjoler til skuespillerne i Hollywood. Det var hendes ene drøm. Og den anden drøm, det var, at hun ville være operasangerinde. Og hvordan sådan nogle drømme kom op af sandjorden i Hejnsvig, ved jeg ikke, men det gjorde de. Og det, der så skete, det var, at hun forelskede sig i en ung mand fra Hejnsvig, da hun var ganske ung. Og han tog til Amerika, uden at tage hende med. Det blev hun meget, meget ked af. Hun blev så ked af det, så hun trøstede sig til et bal. Og kort tid efter tog hun til København, hun havde fået plads som pige i huset. Og der fandt hun så ud af, at trøsten havde båret frugt. Hun var gravid. Hun gjorde alt muligt med at hoppe ned fra borde og stole. Hun løftede tunge ting. Hun spiste mærkelige ting for at prøve at fordrive sit foster. Det lykkedes ikke. Allerede dengang var min storesøster meget stædig, og så hun holdt fast. Heldigvis. Og til sidst der var der ikke andet at gøre for min mor, at hun måtte skrive hjem til sine forældre, Misse og August i Hejnsvig, om hvordan tingene var fat. Og de skrev så tilbage. De havde ikke telefoner, de fik aldrig telefon. Skrev så tilbage, så kom dog hjem til os i Hejnsvig, og fød dit barn her hos os. Og det var en flot gestus. Der var masser af unge piger der i 1948, der blev smidt ud hjemmefra, hvis de kom med den besked, at de var gravide. Så min mor, hun tog hjem til Hejnsvig, og senere så sagde hun, ja, så tog jeg hjem til Hejnsvig, desværre. Desværre. Det der lille ord, desværre. Der lå der rigtig meget smerte, netop fordi, at Hejnsvig var en indre missionsglansby, så var det ildeset,
og sådan kom rendende med mave på, når man ikke havde en mand. Mormor Misse, hun tog det i stiv arm, fordi det kunne ske for enhver, det skete også for en del i Hejnsvig. Men morfar August, han var jo landsbyens smed, og på den måde en offentlig person. Og han kunne ikke klare det der med, altså hans ære kunne ikke klare, at enhver jo kunne se, at han ikke havde opdraget sin datter ordentligt. Og det blev så ikke bedre året efter, da moster Kitty, min mors storesøster, 4 måneder efter brylluppet fik en dejlig velskabt lille pige. Så kunne enhver i Hejnsvig se, at det der med at opdrage sine pigebørn, det havde August sandelig ikke haft den hele hånd med, vel? Nej, det havde han ikke. Han vidste jo ikke det der med moster Kitty. Den majnat, den 21. maj 1948, da min mor så skulle føde i os. Det var en hjemmefødsel, det var det jo dengang. Og han gik så ud i køkkenet, lige ved siden af soveværelset, hvor min mor lå med vejer. Og fordi han var så rasende, så gik han og slog sine store smedehænder ind i væggen. Af bare raseri og frustration over, at der kom en uægte unge til verden, hæver ind i væggen. Og det var de næver, lyden af sin fars vrede næver, min mor lå og havde vejer til. Han blev smidt ud, da lægen så kom. Og på det tidspunkt, der var min mor altså så angst, at lægen for at bedøve hendes angst og smerterne gav hende æder. Det var datidens eneste lindrende middel til kvinder, der fødte æder. Og det er ikke nemt at dosere, så han kom til at give hende for meget, så hun besvimede. Og aldrig blev i stand til at huske, hvordan i alverden hun der havde fået bragt Iris til verden. Aldrig kom hun til at huske det. Men ud kom hun. Og hun blev så svøbt, og det var en kold majmorgen, så hun blev så lagt ude i køkkenet, i vuggen ude i køkkenet. Den stod lige ved siden af brændekomfuret. Det var lejlighedens eneste opvarmning. Det var brændekomfuret der. Gammeldags brændekomfur, der skulle fodres med brænde. Og det var sådan et køkken. I dag vil man kalde det et samtalekøkken. Dengang var det et helt almindeligt køkken, hvor man havde sit køkkenbord, hvor man sad og spiste, og det sted, hvor man lavede mad. Og mormor har så fortalt, hvordan hun sad der og fik sin kaffe. Lægen var gået, jordmoren var gået. Der stod vuggen med det nye barn, og ind ad døren kommer så August smeden, og han er stadigvæk sur. På den anden side, det var hans første barnebarn. Så han kunne ikke nære sig. Han skulle alligevel lige hen og se, hvad der var i den vugge. Så han nærmede sig vuggen og kigger ned. Og min mormor har så fortalt, hvordan hun ser sin mand, den der butterbas, ikke? Stå og kigge ned i den der vugge. Og så bryder der sådan en lille smil frem her. Og så tager han sin store hånd ned til barnet. Og nu ser barnet her. Og nu ser barnet om hånden. Og så babyen griber ham om lillefingeren. Og som min mormor sagde, ja, der sad han så resten af sit liv. Fordi han var virkelig en hissigprop, men han havde et stort hjerte for småbørn. Så hver aften, der gik han så med Iris der på armen og sang hende i søvn. Og det gjorde han senere også med naboens børn. Han var helt pjattet med børn. Han var verdens bedste morfar. Jeg var på sommerferie derovre. Lige så snart jeg kom, havde overstået første klasse, så fik jeg lov til at komme på sommerferie derovre. Så min morfar, den kram kender jeg fra, at det er sådan en mand, der kunne lære mig at gå i gummistøvler langs en å og sætte en orm på en krog og fange en fisk og rense en fisk og ryge den sådan i en Kasper Røghat, så man kunne få den på franskbrødsmadder med mayonnaise på bagefter. Det var sådan en god morfar. Men han havde også det der hissige temperament. Og det betød, at familien altid synes, at de skulle undskylde ham, eller de skulle i hvert fald forklare ham, og en af forklaringerne, de lød sådan her, ah, August, han har taterblod i årene. Det er derfor, han har sådan mørk hud, og har sådan hissigt temperament. Og den anden forklaring, den lød sådan her, hans mor kom også sydfra. Det gjorde hun også. 20 kilometer syd for Kolding. Men altså, lige på den forkerte side af grænsen, hun var født. Et par måneder efter, at Danmark var blevet kortet af med en tredjedel i 1864, så man mente måske nok, at det der preusserblod havde sat sin spor i et hissigt temperament.
Min mor fik, da hun var en lille pige, hans hissighed at føle på en meget uheldig måde. Hun har vel været en cirka 8 år, da hun så står, altså August står nede i gården, og så snakker han med sin gode ven Buller. Og på den herre vis står de der for en god snak, og så min mor kommer med en fræk beværkning. Og August hissigheden bruser op i ham, og han vender sig lige om og vipper hende ind, og rammer hende på munden, så hun mister 4 fortænder. Og det betød, at hun fik gebis meget tidligt i overmunden. Men det gjorde hende ikke til noget særligt i Hejnsvig, for der var det helt almindeligt at få en ny overmund i konfirmationsgave. Og min storesøster, som er vokset op i Hejnsvig, hun har fortalt, at hun blev konfirmeret i 62. Også på hendes konfirmationsovergang var der stadigvæk mange, som fik en ny overmund i konfirmationsgave i 1962. Og når tandtilstanden var så elendig i Hejnsvig og i de der områder, og i øvrigt også mange andre steder i Danmark, så skyldes det 3 ting. Dels kosten. Hovedbestanddelen af kosten hjemme hos mormor og morfar, det var rugbrød med fedt og pudersukker. Det var fint, hvis der var pølse eller ost på. Fedt og pudersukker, det var hovedkosten.
down to New Orleans. That city so pretty, historic scenes. We'll take you by seen all the pictures down on Bourbon Street. Godt nok så havde brusen tandbørster, men det var ikke den vare, de solgte mest af. Hjemme hos mor og morfar, der havde de en tandbørste til deling. Og min moster Kitty, hun var helt sikker på, at den ikke blev skiftet hvert år. Og så er det, jeg må sige, at det var almindeligt. Det var ikke min familie, der var sådan nogle særlige svin. Og dertil skal jeg så lægge, at der var jo ikke obligatorisk børnetandpleje i skolerne. Det kom... Den første kommune, der indførte det, det var Esbjerg. Det var en af de røde kommuner der, hvor Socialdemokraterne regerede. Og de prøvede at indføre noget, som de kaldte kommunesocialisme. Det var sådan nogle steder som Esbjerg og Nakskov. Og det mente de altså, at til kommunesocialisme, der måtte høre ordentlig pleje af børnenes tænder. Så det indførte de så i Esbjerg, jeg tror det var 1907. Det kom til Frederiksberg, København så i 17 af en obligatorisk ordning til Vorbasse Heinsvig i 60'erne, 1960'erne. Og det blev først en landsdækkende ordning i Danmark i 1971. Så det først var 1971, at alle danske skolebørn kommer til tandlægen. Så det er ikke så mærkeligt, hvis der stadig går ikke så mange, altså ikke så gamle mennesker rundt med ikke så gode tænder. For det er kortere tid, man sådan lige regner med. Nå, men man må sige, at der var der jo én fordel ved de der dårlige tænder. Det var, at eftersom der ikke var nogen tandlæge der i byen i 30'erne, så havde min morfar sådan en rigtig god næbengeschæft som smed. Den bestod nemlig i tandudtrækning. Og der har han altså med slet skjult skadefryd fortalt om, at lige den situation, lige når de sad der og skulle have trukket sådan en dårlig tand ud, så selv de missionske, de greb til snapseflasken. Det kan man godt forstå, ikke? Men det kunne han godt gå og fryde sig lidt over. Hvad skulle min mor stille op? Altså, der stod hun så med et spædbarn. Der var ikke noget, der hed vuggestue dengang. Og derfor så havde enlige mødre sådan en vifte af meget lidt behagelige valgmuligheder. Bortadoptere, på børnehjem, plejefamilie eller blive boende hjemme. Og det var det sidste, hun valgte, heldigvis. Hun blev boende hjemme hos sin mor og far, og så syede hun hjemme for folk, der kunne tjene en klatskilling. Og det gik så nogle år, at de boede der i en lille lejlighed. Den har vel været cirka 40 kvadratmeter. Sådan en lejet lejlighed under toppen af et hus. Husejeren boede sig ned under et af de byhuse, som der er altså over hele Danmark. Misa og August, de havde ikke boet sådan altid. De var begyndt deres ægteskab. Der havde de jo allerede arbejdet nogle år. August som smed og Misa som pige i huset. Så de var begyndt deres ægteskab med at købe et husmandssted i udkanten af Heinsvig by. De havde sparet penge op, så de godt kunne låne penge til at købe sådan et husmandssted. Dengang var det stadigvæk almindeligt i landsbyerne i Danmark, at man var altså ikke enten håndværker eller husmand, men var begge dele for at få til at løbe rundt. Så August han var altså smed og husmand. Og det er derude på sådan et husmandssted, min mor og moster er født. Ikke noget stort sted. Bare et par køer og et par griser og nogle får. Og høns selvfølgelig. Misse hun var mormor, hun var sådan en ung, rask kone. Lige indtil, at hun fik børn. Hun var ikke god til at føde børn. Og det var lige ved at gå galt der, da den første moster Kitty kom til verden. Så lægen sagde til August, at
Nu skulle hun altså have ro, nu måtte han holde sig i sin egen side af ægtesengen de næste par år. For hun er ikke godt af at få børn lige med det samme igen. Det gjorde han ikke. For min mor kom halvandet år efter, og der var Misse ved at dø i barselsseng. Og den der forfærdelige oplevelse af at stå med sådan en kvinde, der er ved at dø, man kan godt forstå, at lægen blev, i dag vil man sige, frustreret med at have blevet vred og oprevet. Og derfor så gav han bagefter August en regulær skideballe og sagde, at nu skulle han altså holde sig i sin egen side af ægtesengen de næste mange år, for hun kunne ikke tåle at få flere børn. Han risikerede simpelthen næste gang, hvis hun blev gravid igen, at stå med 2-3 moderløse børn. Og det gjorde han så. Han holdt sig i sin egen side af ægtesengen. Der kom i hvert fald ikke flere børn. Og det var så også en af familiens forklaringer på hans hissighed. Men det fortæller jo også, noget om, at der i, altså kondomer var opfundet, men der var ikke kommet kondomer til det indre missionske hegnsvin, så havde det jo ikke været det store problem. Men det var også sådan, altså vi er fremme i 30'erne nu, at selv der i 30'erne, der var det sædvanlige, at læger, de anbefalede seksuel afholdenhed i ægteskaber, hvis kvinden ikke kunne tåle at få flere børn. Seksuel afholdenhed, ikke prævention. Man kan næsten ikke forstå det i dag, men det var sådan, det var, at prævention blev regnet for noget vederstyggeligt, unaturligt og ulækkert. En af dem, som... en af de første, som... Altså, man kan se, når man kigger op gennem Danmarks historie, så kan man se, at inde i byerne, der får kvinder færre børn end uden på landet. Det kan man se i hver generation, så børnetallet falder hurtigere inde i byen end ude på landet. Og årsagen til dette er, at der inde i byerne, der bredte sig en viden om, hvem, altså hvordan man kunne undgå at få børn. No use crying, talking to a stranger, naming the sorrow you see. Too many sad times, too many bad times, and nobody knows what you mean. But if somehow you will pack up your sorrows and give them all to me, you'll lose them. I know how to use them, give them all to me. No use rambling, talking to the stranger, leaving the sorrow you see. Too many bad times, too many sad times, nobody knows where you've been. But if somehow you could back up your sorrows and give them all to me, you would lose them, and I know how to use them. Give them all to me. You scan me in the darkness, looking for a rose that's free. Too many wrong times, too many long. Nobody knows what you see. But if somehow you could back up your sorrows and give them all to me, you'd lose them, and I know how to use them. Give them all to me. No use roaming, lying by the roadside, seeking a satisfied mind. Too many highways, too many byways, and nobody's walking behind. But if somehow you could pack up your sorrows and give them all to me, you would lose them, and I know how to use them. Give them all to me. But if
Pack up your sorrows and give them all to me. You would lose them, but I know how to use them. Give them all.